Med denne specielt bygget Hombauer HTK tiptrailer får du en stor robust trevejs tipper med frontmonteret kran til de tunge opgaver. Trailerne er udstyret med el, hydraulisk kran, maxlift 110,3, der kan løfte op til 990 kg. Kranen har en samlet rækkevidde på 373 cm og er tredelt. Det giver dig mulighed for at løfte de fleste big bags, byggematerialer, sten, fliser og planter, men kranen er også velegnet til at løfte motorer og mindre maskiner. Kranen er monteret på trækvangen, så du får det fulde udbytte af det store lad. Kranens to støtteben sænkes ved hjælp af hydraulik, og det hele betjenes nemt via den indbyggede styrepult og reagerer præcist ved håndtagene. Ladet kan tippes i 45 grader til alle tre sider ved hjælp af den el-hydrauliske pumpe. Det gør det hurtigt nemt at tømme traileren. Alle aluminiumsiderne er nedfældige og kan let afmonteres sammen med hjørnestolperne. Trailerens samlede lasteevne er 2100 kg, og du får her en trailer, der kan laste og klare det hårde slid. Den kraftige ramme og stålbunden på HTK 3537 er varmegalvaniseret, så traileren kan klare det nordiske klima og giver traileren en lang levetid, selv når den udsættes for hårdt og dagligt slid. Ladet måler indvendigt 363 cm i længden og 185 cm i bredden. For yderligere spørgsmål ring på telefon 75 38 26 00. Eller besøg os. Vi ligger i Brørup, lige ved afkørsel 69 på motorvej E20.